God morgen, god formiddag. Jeg håber ikke lige, I blev rystet for meget. Den gik lige i gang, før jeg troede, den gik i gang. Den plejer altid lige til ned. Det gjorde den ikke. Hej Margit, og god formiddag Michelle. Hvor er det dejligt at se jer. Der er jo nok en masse, der måske har ferie i disse dage. Men derfor tænker jeg alligevel, at vi lige skulle kigge på de nye Lindis, der er kommet. De kom her forleden dag. Og jeg synes bare, det er hyggeligt, at vi lige tester dem sammen. Og den her gang er der jo kommet både nye pulver og nye sprays. Så jeg tænker bare, at vi stille og roligt går i gang. Og god formiddag til Else Marie. Også dejligt, du er med. Og som altid, hvis der er nogle spørgsmål, så spørg I bare. Og vi går bare i gang. Og dem, som har været med før, I kender jo rutinen på de her prøver. Så vi fjerner lige denne her. Så viser jeg lige her, hvad det er, der er kommet. Jeg ved ikke, om det er en ny designer. Jeg kan bare ikke huske hende før. En, der hedder Kat Køge. Og hun har lavet den her serie, der hedder Everlasting Brights. Og det er både i pulver og i spray. Og de hedder Flat, fordi der er ikke noget glimmer i. Så 5 lækre, friske sommerfarver. Og vi starter med pulverne, og så går vi til spraysene bagefter. Og halløjsa Tina, dejligt du også er med. Og normalt så har jeg jo pakket det hele ud og sådan noget, men den her gang tænker jeg, at vi pakkede dem ud af æsken sammen, og så kan I lige se, hvordan de ser ud, når de ankommer. Og hvis man køber et helt sæt af gangen, så får man dem i de her emballager. Og køber man et helt sæt, så sparer man 15% i forhold til at købe dem enkeltstyks. Nu starter jeg lige med de her sprays. Jeg har lige været ude her tidligere og fylde vand i. Når man får de her sprays, så vejer de ikke noget, fordi der er ikke noget vand i. Der ligger kun lidt pulver nede i bunden. Så det man gør, det er, at man går ud for eksempel på toilettet eller i køkkenet, og hvor der er en vandhane, så fylder man varmt vand op i til denne her streg. Ish. Og så kan man lige ryste dem, og så skal de lige stå 10 minutter i hvert fald. Og så er de klar til brug. Og det har jeg jo så gjort på forhånd, så de var klar til, at vi skulle lege med dem. Nu ryster jeg lige dem alle sammen, så stiller jeg dem herover. Jeg kan også godt lige vise alle farverne, så I kan se, hvor lækre de er, inden jeg stiller dem væk. Hvad siger I? Synes I ikke også, det er nogle lækre farver? Hvor skal vi stille dem hen? Jeg stiller dem herover. Og husk at få noget at drikke, for jeg tænker, at den bliver varm igen i dag. Så vi tager en lille skål. Godt, Michelle. Jeg synes nemlig også, de er virkelig lækre. Så har vi de her pulver. Og jeg kan lige prøve. I ved jo alle sammen, at de har nogle ret specielle navne nogle gange. Den gule hedder Golden Ticket Yellow. Den orange hedder Umpardi Orange. Så har vi en Snoozleberry Magenta. Og en Violet Turning Violet. Altså en violet lilla farve. Og så har vi en Fizzy Lifting Lime. Sådan en lækker limegrøn. Og Rikke synes også, det er dejlige sommerfarver. Sådan. Væk med den. Så sådan der ser vi ud. Og nu lægger jeg dem lige herop, så vi kan se. Og så går vi i gang, for vi har jo lidt ekstra farver denne her gang.
eller dobbelt op. Og hejsa til Louise, dejligt du også er med. Og vi tager lidt køkkenrulle. Og så, nu kan jeg lige se her, tænder lige, den slukkede lige og tændt. Det er måske fordi jeg har noget liggende ovenpå. Så jeg har lavet nogle prøver klar her, en hvid og en sort til alle farverne, og så har jeg lige på den hvide skrevet hurtigt, hvad det er for en farve. Så når det er, at de er tørre, og jeg lige skal samle dem og sådan noget, så kan jeg også godt se, hvad det er. Men jeg tror, de er sådan meget til genkendelige, så det ikke behøver. Men nu er det gjort. Så vi starter med Golden Ticket Yellow. Og jeg har min vandmister klar også. Og som vi har snakket om før, så har vi jo fundet ud af, at mange af farverne faktisk også er virkelig, virkelig flotte på sort. Så derfor er jeg begyndt også at lave farverne, de her farveprøver, på både hvid og sort. Nå, er I klar? Og jeg går nok spændt på den mørke her, når den tørrer. Og papiret har det jo med, at den synes, at den skal vende den anden vej. Den her over er virkelig, virkelig flot. Den her er lidt spændt på, for umiddelbart ser det ikke ud. Og det kan også godt være, fordi at det er de her flats, hvor der ikke er glimmer i, at det måske er glimmer, der gør, at det er lækkert på sort. Jeg skal bare lige tjekke. Jeg var lidt i tvivl på, at jeg sætter varmepistolen til, men det har jeg. Og hej Helle, velkommen til. Så det var den her første Golden Ticket Yellow. Jeg lægger den lige over på tørrestationen herovre. Så tager vi den næste, som er den her Umpa-di orange. Og det minder mig lidt om Charlie og chokoladefabrikken. Er det ikke sådan nogle Oompa Loompaer, eller hvad hedder de? Det var i hvert fald lige min tanke. Er der nogen, der har ferie, eller nogen er det måske lige stået op? Nogle er måske allerede ved kreabordet. Lad mig høre, hvad I laver, mens I hygger sammen med mig. Altså nu bliver de lavet, de her, men jeg fornemmer at ikke, at det er nogen, man skal bruge på det sorte. Prøv lige at se, hvor lækker den her og også til, når vi skal lave noget Halloween og græskar. Og de er jo, alle de her farver, de er jo totalt Halloween-farver. Så det bliver virkelig lækkert. Men den orange, og vi lægger den lige herover. Og jeg prøver at ikke sprøjte for meget vand på, fordi at jeg har nogle gange ved at putte for meget vand på, og så er de for længe om at tørre, og det gider vi ikke vente på. Nå, men den her Pinke-ish Magenta, Snuzzleberry Magenta. Og Rikke startede ferie i går og lige kom hjem for blodbanken. Sidder nu og er kræger. Men altså, hvor er det lækkert med ferie og kræger. Og blodbanken, det skal jo også ordnes. Her er der alligevel noget tid til ferie. Jeg har lige en uge 32, og så først igen til september. Ja, kan I se, der sker ikke... Nu skal jeg jo passe på, hvad jeg siger, men jeg tror ikke, at de her, de egner sig til de sorte. Men se lige her, hvor lækker den er.
Vi lægger dem lige herover. Så kan det godt være, at vi lige skal skifte de her ud. Og jeg har jo som altid gjort en helt stak klar. Så tager vi den her Violet Turning Violet. En lækker violet farve her. Ja, den er nemlig mega flot. Nu skal jeg lige se, hvad Louise skriver. Er du også plasmadonor? Det gad jeg godt, men så skal jeg køre 30 minutter hver gang, det synes jeg. Er der nogen? Altså, jeg ved ikke, hvad en plasmadonor er. Så det kunne jeg faktisk godt tænke mig at vide. Altså, jeg var nede for noget tid siden og få taget nogle blodprøver, bare lige for tjekket op på det hele og hormoner og alt muligt. Og der stod en i køen foran mig, fordi jeg havde selvfølgelig glemt at spørge om noget, som var med i sådan noget forsøg. Han skulle ind og have taget prøver til. Så det er jo også godt, at der er nogen, der har lyst til det. Men se lige den her lækre violette. Jeg synes, de er virkelig lækre alle sammen. Så når vi til den sidste af de her pulver, som er Fizzy Lifting Lime. Den her smukke limegrønne farve. Ej, hvor er den bare virkelig, virkelig lækker. Om jeg går helt i... Nu er jeg også en, der elsker Halloween. Så jeg er jo totalt i Halloween-mode lige nu. Så lægger vi lige dem her over og tørre. Og så har jeg jo for et par gange siden lavet en, hvor jeg brugte alle farverne oven på hinanden. Og så tror jeg, det var Karina, der sagde sidst, ej, det skal vi også lige have lavet. Så derfor har jeg allerede gjort klar til, at vi lige kan lave en med alle 5 farver på en gang. Skal lige se her. Nå, det var noget med intern. Så vi starter med den gule. Vores Golden Ticket Yellow. Få den lige lidt. Og Un Paradis Orange. Og Snuzzleberry Magenta. Nu er vi jo nogen, og jeg tror ikke Mette er med, der godt kan lide sådan nogle ord med sæt, så man kan... Så Snuzzleberry. Det er et lækkert ord. Så tager vi lige den her Violet Turning Violet. Og til sidst vores Fizzy Lifting Lime. Sådan. Så nu bliver det spændende. Hold da op. Jeg tør næsten ikke løfte den. Hvor er det vildt. Altså nu er jeg jo ikke den store farve
til sådan nogle flip vilde farver, men det her, det ser da virkelig lækkert ud, så jeg slet ikke rører ved den. Jeg tror bare, jeg flytter den over på det her. Men jeg er nødt til lige, for den ryger ud over kanterne. Hvad? Er det ikke vildt? Jeg tror, vi lader den. Vi gør ikke mere ved den. Jeg lægger den herover. Helt stille og roligt. Så tør vi lige det værste af, inden vi... Som I kan se, så er der allerede kommet masser af pulver ud over det hele. Og så ved jeg godt, det er dumt at sidde og tørre af med en vådserviet, når de bliver aktiveret af vand, men jeg synes, det er det nemmeste. Det kan godt være, at det lige tager et par gange, men det skal nok komme af. Det er sådan et lindigt silikoneunderlag, jeg har hernede under, så den er beregnet til alt det her lækre snæsk. Hold da op. Tager lige en sidste, så kører vi videre med sprays. Så. Det var da utroligt. Jeg tager lige det værste, så renser jeg det hele bagefter. Sådan. Så tager vi lige noget køkkenrulle, selvom det også er spray. Og vi rykker lige de der pulver væk, så tager vi de her sprays ind. Ja, det var noget med sådan der, tror jeg. Jeg rykker den her lidt ned. Gul, orange, magenta, violet og lime. Og igen har jeg gjort klar den her gang kun på hvid. Og så også en til, når vi skal lave alle 5 farver. Så vi starter med den gule. Og altid en god del lige at ryste den inden, for nogle gange så samler det sig hernede i bunden. Og det er første gang jeg bruger dem, så de skal lige pumpes igennem. Og så er det en god del lige at tørre den her dyse af, når man har brugt den. Wow! Jeg glæder mig også til at se, når de tørrer, så vi lige kan sammenligne. Jeg er lige nødt til at rykke den her multi, så vi kan få den her over på. Jeg har sådan et gammelt viskestykke, jeg bruger til alt det her. Så lægger det her ved siden af, så kan de ligge derovre og tørre. Så går vi videre til vores Oompa Loompa, skulle jeg sige, Oompa de Orange. Altså er der andre end mig, der går lidt i Halloween-mode her? For de er da virkelig, virkelig smukke. Sådan. Og det er herovre. Og så skal vi til Snoozleberry Magenta. Men det er jo altså lækkert. Så kan den lige komme herover og tørre også. Sådan, så tager vi lige den her violette. Nu ved jeg ikke, om jeg glemte jeg ikke at tørre den der. Så har vi den her smukke violette
vi vipper lige noget papir her. Sådan. Og så har vi vores Fizzy Lifting Lime. Ej, den er virkelig, jeg synes virkelig, den er smuk, den her grønne. Rigtig sommerfrisk. Wow. Man kan se lidt her. Nu har vi jo lavet køkkenrunden blive, når man laver dem alle sammen. Men nu tager vi lige og laver denne her. Måske skulle jeg have taget et forgruppe på. Nå. Jeg lægger lige et stykke ekstra køkkenrulle her. Nå, men mens jeg sprayer, så kunne jeg godt tænke mig at høre om, hvilken en af de her 5, I synes er den flotteste. Om I har en favorit ud af de her lækre, altså kender I det? Lækre farver. Nå, vi prøver at lave en, hvor vi sprayer dem alle sammen. Det er ikke sikkert, det har samme effekt som pulveret, men nu gør vi et forsøg. Den her havde jeg heller ikke tørret. Det var utroligt. Så lige her et gammelt stykke her. Og Michelle er mest vild med... Ej, nu skal jeg rykke dog op. Den lille af. Og Tina er mest til den gule. Det kan også være, det var den. Og man skal lige også, når man fylder vand i dem. Jeg fik måske lige fyldt lidt meget vand i. Sådan. Altså. Nå, så kører vi den Snusselberry. Og Eva er mest til den grønne. Så det er lige før, der er en til jer hver. For der er ikke nogen, der har valgt den samme farve. Og så tager vi den her violette. Altså, vi kan jo allerede se, det giver jo ikke samme effekt, som pulveret gør. Og alligevel, skulle jeg sige, det kan godt være, at det er den grønne, der lige gør det. Vi kigger dem igennem. Rejser dem lige op, når de lige er tørre. Men ja, man kan lave nogle fede mix. Nu kommer der lige på tørre. Så kan vi lige få kigget dem igennem. Der er noget, der smitter af her. Og jeg har også taget en stencil med, hvis der er nogen, der har lyst til at se et par test, eventuelt med noget paste, eller hvor vi kun bruger stencilen, så kan vi sagtens lave det. Så kan I bare lige skrive ned i kommentarer, hvis I både har tid og lyst. Så laver vi gerne lige nogle tester noget bagefter, når vi har vist, eller når jeg har vist det hele frem. Sådan. Nå, lad os se. Jeg er ikke sikker på, at vi behøver varmepistolen, kan jeg se. Vi starter med at kigge på dem her. Skal vi tage dem en ad gangen? Vi tager den her Golden Ticket. Og der, altså, man kan godt se, der er lidt, men det er godt nok ikke meget. Så jeg tænker bare, at det er den her. Den sorte smider nok ud.
Hvis man bruger flere farver på samme ark, så vil det se anderledes ud, hvis man tørrer ind imellem. Ja, det er nemlig rigtigt. Så det kan man også selv lige teste. Så, men det var den gule. Jeg lader den sorte ligge lidt. Sådan. Så er vi nået til den orange. Altså, man kan godt ane lidt på det sorte, men det er virkelig, virkelig ikke meget, og her der er den bare ikke tør. Så det er vores Oompa Loompa her. Og så går vi videre til, hvad har vi, den Razzleberry? Nej, det hed den ikke. Jo, nej, Snuzzleberry. Den her kan man ane lidt mere på den sorte, men ikke så meget. Og så de ruller rundt. Ja. Og så har vi den lille her. Den er ikke tør, så jeg lægger den lige bare ved siden af. Og så har vi her den violette. Og til sidst, altså ja, der er lidt, så jeg vil ikke, der lige finder på et eller andet specielt, der bare skal have en meget lys effekt, så kan man godt bruge dem, ellers vil jeg ikke bruge dem på den sorte. Og så den her lime, nu ligger den ikke ovenpå, for den er ikke helt tør. Men hvad siger I? Er det lækkert eller hvad? Ligger den ved siden af. Og Tina har tid til mere. Jamen ved du, så laver vi bare et par test bagefter. Det er altid hyggeligt, så får jeg også lige testet dem. Men det var alle de nye pulver fra den her Everlasting Brights serie. Så kommer de lige herover og stå. Så rører de andre her tilbage på. Så kan jeg lige lægge dem rigtigt. Sådan. Og orange. Og gul. Så tager vi de her sprays. Og der har vi den gule. Og de er næsten tørre, der er lige lidt orange. Magenta. Violet. Og næsten tør. Lækkert, lækkert. Og jeg arbejder altid på vores alkoholpapir. Men selvfølgelig kan man også bruge, hvad var det vi blev enige om? Akvarelpapir. Og hvad man ellers er mest til, så skal man selvfølgelig bruge det, eller der hvor man synes man får de fedeste effekter. Så var der den her med de alle. Jeps, med alle 5 farver fra pulveret og alle 5 farver på spray. Og ikke noget der er tørret, det er bare lagt oven på hinanden. Men de vil jo også være super flotte, og lige der er sådan nogle blomster og noget ud i. Så de kommer også lige over igen. Så nu har vi lige fået kigget det hele igennem. Hvis der var nogen, der tænkte, det var det, de lige havde brug for at se, og hvis nogen har lyst til at blive, så er de så velkomne. Så tester vi lidt med noget paste, tror jeg, og noget stencil, og lige laver lidt små prøver. Og er der nogen, der har ønsker til farver, så skriver I det bare, så tager jeg gerne de farver. Og ellers så vælger jeg bare, jeg skal lige finde en paste herovre, så jeg lige passer på, at jeg ikke skubber til det hele. Jeg kan lige finde en, hvor der er sådan nogenlunde, hvis jeg kan ikke åbne. Det var ikke. Jeg vil
Vi har en hvid, og så tænker jeg også, at vi kunne måske prøve er det den her? En cremefarve. Det tænker jeg også ville være lækkert. Og vi tester altid på den hvide, så det kunne være, at vi skulle teste lidt på den cremefarve, for det kan jeg ret godt lide. Og så har vi en spartel, jeg skal bare lige se. Kender det, man har altid. Jeg kan bedst lide den her, hvor den har sådan en hak. Nå, lad os se, hvad vi kan. Lilla og grøn. Vi kan godt starte med lilla og grøn. Nu tager jeg bare nogle af de her. Jeg har skåret sådan en masse af 7 ud. De er rigtig gode til, når man skal teste. Nu prøver vi lige, bare lige at... Skal vi lave? Vi laver lige en, hvor jeg bare kører det igennem, som det er. Fordi så kan den lige ligge og tørre. Sådan. Kommer den lige herover. Og hvad skriver vi så? Lilla og grøn. Det var ikke stille den lige væk. Så lægger vi dem der. Så lad os lige starte med at lave lidt her med noget lilla. Og se, hvad vi kan få ud af den. Og hvis jeg nu var lidt smart, så skriver jeg lige bagpå creme og violet. Pas lige pludselig, når man så tænker, den var lækker, så kan man ikke huske, når man har, hvad man måske har brugt. Jeg ser, der ligger lige nogle korn der i midten nu. Så den bliver helt mørk. Så har vi lige det sidste med der, sådan. Og nu er der jo rigtig meget på, så jeg tager lige en ekstra og lige lægger på her. Og så lige kysser ned her. Fordi så får det sådan en lækker effekt her. Og så er det, vi lige skal... De rører lige ud og tørre. Jeg har taget den her af med den samme. Jeg tænker godt, den kan være sådan en, der... Og man kan jo også sagtens, det kan vi lige teste, inden jeg... Hvis vi lige putter lidt vand på. Og lægger skal jeg nok lægge dem sammen, alle sammen bagefter, så I kan se forskellen på de forskellige. Hold da op, der er nogen, der har fået for meget sol. Og den violette skriver min far faktisk, og det er nok fordi min mor, hun elsker lilla. Hun er en lilla dame.
Men så er det godt, det er den, vi startede med, så. Sådan, og så tager vi lige den her af også. Nu er der lidt alle steder på at se. Nå. Det går af om et par dage. Og så mens vi lige kører lilla, så kunne vi lige teste, hvis vi gør sådan her. Så har vi i hvert fald lavet en masse forskellige forsøg med, hvordan man kan blande paste og det her lilla pulver. Så den her paste først, og så pulver og vand bagefter. Denne her, der har vi blandet pulveret ned i pasten. Så har vi kysset den her ovenpå, og så har vi bagefter taget stencil, puttet vand på og ned på papiret. Så 4 helt forskellige udtryk med brug af de samme materialer. Og godmorgen Maria, og velkommen til. Så det var lige lidt test med den her nye violette. Nu rykker jeg lige på den og får lidt plads, Maja. Det var sådan, de kan tørre. Den sidste vi lavede, de andre er nogenlunde tørre. Så skal vi lave noget med den grønne. Skal vi prøve at gøre næsten det samme. Og mens vi er i gang med det, så laver vi lige 2 af dem her på én gang. Spar tid, det gider vi godt. Så bare lige hurtigt herned igennem. Sådan. Så kan de komme herud til siden og tørre. Så tager vi en lille smule. Så tager lige lidt fra, behøver ikke være så meget. Og så tager vi den her lime. Og putter ned i der. Og man behøver jo, vi kan prøve at lade være at mixe den helt så meget sammen. For det giver også en ret fed effekt. Kan I se, så kommer der sådan lidt mere forskellige farvenuancer i, hvis man ikke mixer den helt ind. Og hvis man gerne vil have, at den skal være helt ens, så gør man selvfølgelig det. Nu holder jeg lige på den, fordi jeg vil bare lige vise jer. Så ser det sådan her ud. Så er der lidt mørkt og lidt lyst rundt omkring. Man kan også lige putte lidt på her. Og lidt vand. Så man lige laver lidt ekstra effekt på. Så kan vi jo lægge den her, og så kan vi lægge den her henover. Ja, den blev mega lækker. Og så nu der er så meget på, så laver vi der lige en mere. Skal jeg bare lige finde noget papir herovre. Sådan, og så kan man jo også lige lægge den ovenpå igen, hvis man lige skal have lidt mere ned på.
Så tørrer vi lige. Og der er lige værste i hvert fald. Den her, den er ikke så slem, som den lille af var. Men altså en god idé lige enten lægge ned i noget vandbad, eller lige få tørret i hvert fald det værste af, inden det tør helt ind. Så man ikke ødelægger. Og så har vi jo den her, hvor vi puttede paste på først, så det har ligget og tørret lidt. Så får den lige og så lidt vand på. Og jeg kan jo godt lide at lige køre det lidt rundt. Prøv at se, hvor fedt det ser ud, når man gør det mellem de der. Ja, hvad hedder de der? Fra metalpladen. Nogle små nutter. Det ligner sådan nogle pile-ting. Så vi har først lavet paste her, og så pulver og vand bagefter. Her har vi blandet den grønne ned i pasten. Og så efterfølgende, inden vi tog stencilen af, puttet lidt pulver på og lidt vand på. Kysset her, og så kysset her igen med lidt mere vand. Altså 2 gange. Og så det var vores, hvad hedder den? Fizzy Lifting Lime. Sådan. Så lægger vi lige den til siden. Også. Og har I lagt mærke til, at jeg slet ikke bruger varmepistolen i dag? Så det er også dejligt, at vi ikke skal bruge tid på den. Nå, lad os så se. Så kunne vi lave den prøver jeg lige her. Putter vi lige lidt magenta på først. Så lukker vi lige den her et øjeblik, så den ikke bliver tør. Og så tager vi noget violet. Og så noget lime. Sådan. Så får den lige noget vand. Og så lægger vi her. Wow, hva? Kan vi lige give den en gang vand mere, så kan vi lige prøve at lave en mere. Og så længe der ligger så meget her, så kan man lige så godt lige tage noget restepapir eller et eller andet og lige udnytte det, i stedet for bare at smide det ud. Og så er der også helt dernede. Så alt sådan kører rundt der. Så tager vi lige det værste. Så magenta og violet og lime. Og det her er den første, hvor farverne er kraftigst, og så den her bagefter, hvor de er lidt lysere. Så rykker vi lige dem, så tænker jeg faktisk lige, at jeg lige vende den om bare. Vi tog denne her, nu skal jeg til at sige, hvad skal vi prøve? Skal vi prøve den gule? Så prøver vi den her spray ovenpå.
Så er jeg lige den orange. Så det er sådan rigtig, den lige har lidt mere cool heroppe, tror jeg. Så man også lige kan lave undskyld, sådan en lille forløb her. Med den gule og den orange. Det synes jeg også er ret lækkert. Er der nogen, der har nogle farvekombinationer, vi skal teste? Så for den lille overlæg der. Så tester vi gerne. Prøv at se, sådan her ser man ud. Crazy. Jeg har lidt køkkenrulle her. Hvis der er mere, vi skal teste, så gør vi gerne det. Det er mærkeligt noget. Og vi kunne lige gøre en anden ting. Det kan jeg lige gøre, mens I finder ud af, om I har lyst til, at vi tester en ny farvekombination. Jeg skal lige huske på, hvad det var, jeg ville. Jeg skal se, hvad vi brugte. Gul, orange, og vi har brugt dem alle sammen. Så tænker jeg, så prøver jeg at tage, jeg tror bare, jeg tager den lime her. Og så bare for at vores, eller min lille varmepistol ikke bliver alt for ked af det, så bruger jeg den lige nu her. Mens jeg lige, der er jo lidt forsinkelser på kommentarerne. Så hvis ikke der er nogen, der har nogle ønsker eller noget, så det er den sidste test, vi laver. Og så skal jeg nok lige vise jer farveprøverne igen her, inden vi slutter af. Til dem, som måske er kommet ind lidt senere. Jeg kan også lige løfte den, så kan man få den til at løbe. Som også giver flere effekter. Nu skal vi tage på fingrene, den er lidt varm. Så tror jeg, det er nok. Så tager vi stencilen, og så tager vi noget paste ovenpå. Og det er også ret lækkert. Og så kunne man jo også sagtens have taget den grå paste, hvis man godt ville have haft. Den skulle have været lidt mørkere. Så tager jeg bare lige her det værste. Og så lige en sidste ting. Så prøver vi at tage den lime pulver. Og bare lige give den lidt. Så kan den lige få en ekstra effekt ind ved midten. Men prøv lige at se her, hvad jeg lige lagde mærke til. Nej, nu lægger jeg lige den her ned igen, fordi ellers er det ikke så pænt. Prøv at se her. Gul, orange og lime. Også en lækker farvekombi. Lad os lige tage en lille skål og ønske god
Hvad er det i dag? Torsdag? Sådan. Så lukker vi ned for test i dag, og så viser jeg lige farveprøverne på de nye Lindis farver, og så går vi videre med, hvad vi har af spændende ting at lave i dag. Jeg skal lige have pakket nogle ordre og designet nogle dice og ordnet nogle andre praktiske ting og pakket nogle blind bags, fordi de er helt væk af dem, jeg havde pakket. Så jeg skal lige have pakket en masse mere. Sådan. Skal vi starte med selv tak, Tina. Det var dejligt, du kiggede med. Jeg viser lige hurtigt. Det her, det er vores sprays. Nu rykker jeg lige den der, så den kan tørre. Det er de nye sprays. Gul, orange, magenta, violet og lime. Og så har vi hernede med vores pulver. Og violet og lime. Så øverst oppe har vi vores sprays, og hernede har vi vores pulver. Og når jeg lige har fået dem presset og tørret helt, så skal jeg nok lige tage nogle billeder og lægge ind, så I kan se. Både i webshoppen, men også her på liven lægger jeg lige et billede op, så I kan se. Hvis I har brug for at gense den, så kan I se ud på forsidebilledet, at det er denne her video, vi har lavet her. Men tak for i dag. Det var super dejligt, I kiggede med. God ferie til dem, der har ferie, og ud og nyde solen, dem, der har lyst til det. God arbejdslyst til dem, der har det. Og ellers have det dejligt. Pas på hinanden og nyd sommeren. Hej!